Ja, godmorgen og velkommen til. Vi skal præsentere det nye Augmented Reality. Klokken er lige blevet 9 her. Jeg kan se, der stadigvæk er personer, der tjekker ind. Lad mig lige se en gang. Er der... Ja, jeg kan jo ikke se, om I kan se det samme, som jeg kan se, men der er måske en, der lige kan svare tilbage, om I både kan høre og se min skærm. Hvis I lige skriver tilbage på question-feltet. Ja, er der en, der svarer tilbage? Så det er godt. Så skulle det tekniske være parat i hvert fald. Vi giver den lige et minut til endnu. Ja, men det kan være, at man skal bare gå i gang, så det bliver også optaget og lagt ud som replay, og så kan man jo altid samle op og se det der senere hen. Jamen, det jeg skal præsentere her, det er jo så Augmented Reality, AR i forkortelse, som er blevet tilføjet i Creo. Og ja, det første her, det har vi lige tjekket i. Jeg kan ikke høre jer, men I kan høre mig, så det er godt. Jeg har lavet nogle slides, det plejer jeg ikke at lave så mange af, men jeg har lige lavet nogle her, for at vi lige sådan, så jeg selv kan holde mig selv på sporet. Men det som der er kommet nu her fra Creo 4 M010, det er, at man har fået adgang til det her Augmented Reality inden for Creo. Og det er ikke noget, der kræver noget ekstra, man skal bare være på almindelig maintenance, og så installere den her Creo M010, Creo 4 M010. Og så inden under Tools-menuen, som I kan se heroppe, så har vi fået et nyt felt, der hedder Augmented Reality i over- eller underskriften her, og der ligger de her funktioner herinde. Det er en hurtig, nem, simpel måde at komme i gang med Augmented Reality, og så kan I jo se, om det er noget, der giver noget, og så viser jeg også lige her senere, hvad man ellers kan booste op til, hvis man har behov for at skulle lave nogle flere af de her oplevelser, som man nu laver med Augmented Reality. Sådan rent teknisk set, jamen så når man er inde i sin krævemodel, jamen så går man ind og aktiverer sådan et fingermark. Det er dem, jeg har heroppe, er et fingermark. Det skal placeres og skaleres. Når man så har gjort det, så går man op og publicerer sin model, og så kan man printe sit fingermark ud, og det er jo så det her, som man scanner senere hen med sit device, og det kan jo være sin tablet eller sin telefon, enten iOS eller Android. Og jamen så får man jo sin model præsenteret for sig på skærmen her i den her virkelige verden. Der er nogle ting, som man kan være opmærksom på, hvis man skal kigge på det her. Altså hvad er det, man kan få lov til, når man arbejder med Augmented Reality? Lad mig lige flytte den her herover en gang. Det er jo, som jeg lige har præsenteret, altså det er det, man kan. Og så er der inde under, PTC har lavet en lille webside på deres knowledge base, så der har jeg lige lagt linket på her. Det er jo nok ikke aktivt for jer, men jeg har lige taget sådan den vigtigste detalje her. Og det er måske, at hver bruger ID, som man jo har til PTC websiden, de får egentlig får deres eget lille mærke for deres første publicering. Man kan have 5 publiceringer, eller 5 oplevelser på et mærke. Og hvis man nu publicerer så nummer 6, jamen så vil den så skubbe nummer 1 ud, sådan så man hele tiden har 5 aktive mærker eller oplevelser på et mærke. Og man kan sige, at hvis man ikke gør noget, så efter 6 måneder, jamen så vil de opløse, så man har stadigvæk sit mærke på sit bruger-ID, men de oplevelser, man har lagt ind, de vil så fordufte, og så kan man jo så tilføje nye. Så det er jo egentlig, det er jo egentlig en god ting, at man ligesom kan få prøve det af det her, og se om det er for noget, man kan benytte sig af, og man kan, som sagt, så er det jo per bruger ID, man får et mærke hver, som der kan have 5 oplevelser på.
Hvad står der ellers her? Jamen altså, det bliver publiceret til en PTC-server, som man downloader fra med sin app. Og så der er ikke noget som beskyttelse, som lige umiddelbart her, for de her gratis oplevelser. Og hvad kan man sige, der er lidt den her, hvis man skal ligesom bringe det videre ind og customisere det her endnu mere, så skal man over i den her ThinkWorks Studio, og det vil jeg også lige vise lidt af. Men jeg tror bare lige, jeg vil prøve at vise, hvordan det ser ud inde i Creo, når man skal placere de her mærker her. Se, hvor min... Hvor bliver min Creo af? Den ligger helt dernede i bunden. Sådan der. Så det her, det er jo egentlig bare en assembly, jeg har åbnet op. Der er ikke noget hokus pokus i den. Det er bare en ganske almindelig assembly med nogle filer i, som vi kan se her. Og op under tools. Og det her, det er jo som sagt, hvis vi lige går ind og ser den her, jamen, så kører vi Creo 4 Release M110. Op under tools-menuen, der har vi så vores ThinkMark-optioner herinde under. Og det er så simpelt som, at man bare går ind og siger, at man adder sit ThinkMark. Og så er man egentlig i gang. Man kan faktisk fornemme ThinkMarket hernede under med det samme. Og så skal den egentlig placeres inde på modellen her. Man kan sådan, der er jo lige nogle forudstillinger. Der er sådan tre metoder, man kan gøre det fra. Enten sammen bare sådan en helt default, som den har herinde i, hvor man kan rotere og skubbe den sådan sideværs og gøre lidt ved den og skalere den lidt op og ned. Eller så går man hen måske til et mere kendt miljø, og det er jo så ligesom et assembly sammenhæng, altså hvor man går ind og placerer den i forhold til nogle referencer. Og det er den her nummer to knap egentlig også en placeringsmulighed, hvor man sådan hænger det op måske på den her flade hernede, og siger, at den skal refereres til den ene kant, og det andet håndtag herover, det hænger vi så fast på den anden kant her. Ups, det fik jeg ikke lige fat i. Sådan derovre. Og så kan man jo ellers placere sit mærke her, som man nu har lyst til, og skal lære det lidt op og ned. Det, der er vigtigt, det er jo, kan man sige, det er jo, at man placerer det relativt i forhold til sin model, sådan som så man nu har et referencepunkt i sin model, som man forholder sig som nulpunktet, og det er jo det, som der også, når man går ind og scanner den efterfølgende, så er det også det, som ligesom springer op som nulpunktet. Og en anden ting, der er vigtig, man lige er opmærksom på, det er den her skalering her. Jeg har egentlig kontaktet PTC, men jeg vil lige forklare det. Det er, at selvom man sætter en skalering for eksempel til 1, at mærket skal være 1 i størrelse, jamen hvor stor er den her så? Hvis vi lige kvitterer her en gang, så kan vi gå ind og analysere, så kan vi sige, at det her der er jo en sekskant, så vi kan jo sige, at nøglemålet på den her på bredden, jamen den er så 26,8. Det svarer nok det indvendige mål. Er det ikke, som jeg husker det, så er det tæt på en tomme, som vi er fat i. Ja, det er lige derimellem. Så den størrelse, vi har her, det kan blive en lille udfordring, fordi det, som man gør, det er, når man går ind og printer det her ThinkMark her. Det er, når jeg markerer, at jeg skal have den her ud, så skal man lige have logget ind her. Så hvis jeg tager den her op i en Adobe. Vi har smidt den her ud i forvejen. Nå, den vil jeg lige i gang med noget andet i stedet for. Så lad mig se, om jeg ikke har den liggende her. Det tror jeg, jeg har. Så kan man måske fornemme, at det her mærke her, det bliver printet ud faktisk på et A4-ark og fylder hele A4-arket. Og det gør så, at hvis jeg scanner det store mærke her, så vil min model relativt også blive skaleret i størrelsen herinde. Så der skal man lige, inden man printer sit mærke, så skal man have printet det sådan, så det har en skala, der er cirka samme størrelse som det mærke, man har placeret inde på sin model. Hvis vi lige prøver at hoppe tilbage en gang. Jeg har lavet et andet fingermærke på den her, så lad mig lige smide den her ud her. Og så tager vi den her herinde, som jeg har placeret herinde, herovre. I en skala, jeg kan forholde mig til. Jeg tror egentlig, jeg rykker sådan midt ind i min model her. Ups, der fik vi lige skruet det på skalaen. Så skal lige være opmærksom på, hvad for et håndtag vi griber fat i. Og så sætter vi den sådan midt ind i her. Altså selvom den ligger på grad herinde i modellen, så lige nu har jeg jo ikke en fysisk udgave af den her. Jeg har kun printet på et mærke. Eller mærket printet ud. Jamen så vil modellen jo stadigvæk springe op foran mig.
Så nu vil vi lige prøve at sige, at det der næste skal ske her, når jeg placerer den her herinde, det er så, at jeg begynder at publicere min model. Og jeg skal vælge det fingermark, som den skal forholde sig til. Og det kan vi egentlig også bare gøre inde på modellen, sådan der. Og så er det, hvad for en kvalitet skal der være i. Nu siger vi bare lige en low her. Og så prøver vi at se, hvad den publicerer. Så den er altså uploadet nu til en database. Og så lige om lidt, så skulle vi gerne have, at den siger, at den har gjort det fint. Således. Og nu har jeg så forsøgt mig lidt frem med noget, med sådan en lille app her. Åh, hvad sker der nu her? Det var ikke planen, at den skulle komme frem med sådan en besked. Så må jeg lige se, om jeg kan finde den her igen. Jeg har min tablet her ved siden af, så lige for at kunne beame det op, som jeg har på den her tablet, så har jeg fundet sådan et lille program her. Men den ser ud til, at den har lidt udfordringer med lige at forbinde sig til det. Den er sikkert gået i noget update mode lige inden jeg startede vores webinar. Det plejer jeg sådan noget gerne at gøre. Igen lige et øjeblik, så lige se om det ikke får hul igennem til den her. Og her. Prøv lige en gang til. Ja, der må jeg lige kæmpe lidt med siden af, samtidig med, at vi måske går videre i teksten, så ser vi ikke får liv i den her tablet her. Det ser ikke ud til, at den er sådan særlig med samarbejdsvillig lige nu. Men det her, det er jo, som jeg lige viste her, så er det jo det, som man rent grundlæggende kan gøre inden for kræve. Og som sagt, så er det jo, det er jo bare at komme i gang og benytte sig af det. Og så får man altså de oplevelser med. Og det er, ja, som sagt, så er det jo bare at installere kræve 4M010, og så får man de her tilgængelige herop. Der er ikke rigtig nogen andre justeringsmuligheder, end det vi kan se her. Så hvis det er, vi skal sådan gerne vil i gang med at lave nogle flere justeringer i forhold til de oplevelser, vi laver. Jamen så har man sådan en rutine her, og jeg vil sige, den første her, kræve parametric, jamen det er jo fordi, vi sidder jo i vores kunder gerne med kræve parametric, men det kan jo også godt være, at man får noget data udefra. Så jeg vil sige, at umiddelbart så vil vi bruge selvfølgelig kræve parametric filerne direkte, og det vil være PVZ-filen, men det vi typisk gør, det er, at vi kører over i Illustrate, og Illustrate den spiser over alle former for filer, både Step og IGES og sikkert også nogle tredjeparts CAD-programmer. Så hvis man har noget data udefra, som man egentlig gerne vil bringe med i spil i de her oplevelser her, så kan man sige, at Illustrate, det er det, der giver mulighed for, at vi kan gå ind og sætte nogle sekvenser og step ind i vores modeller. Og lad mig lige prøve at finde min Illustrate op her. Således her. Og det, som jeg gerne vil vise på lige nu her, det er ikke den her model. Det er, jeg har en anden lille model, for den har jeg også rent fysisk. Den vi kalder for en hotspot her. Så den her model her, den har jeg stående på mit skrivebord ved siden af mig. Og den vil jeg så gerne lige, det er ikke fordi den er så kompliceret, det er en eller anden bildel. Og der har man et eller andet service, man skal ind og foretage ved at skrue de her skruer af. Og ligesom for at illustrere det på en fornuftig måde med, at man skiller tingene ad, jamen, så bruger vi som sagt Illustrate til det. Så min rutine herfra, det vil være at gå op og gemme den her som en PVZ-fil. Gemmer den ned her. Og nu vil jeg ikke lige gøre det med den, da jeg allerede har den liggende herovre. Så ind i min Illustrate,
der vil jeg så gå ind og importere den her som en linket eller embedded fil, men en linket, så bevarer vi jo et link til vores oprindelige PVZ-fil, og skulle der komme ændringer fra CAD-siden, så vil det reflekteres over i min Illustrator-model. Hvis vi lige tager og åbner den her, jeg havde fået lavet her, vi har den her hotspot her, så er det jo, at jeg har bragt min model over i Illustrator, og ja, det er ikke fordi, jeg skal sidde og belære jer så meget i Illustrator. Vi havde jo et udmærket webinar her for en måneds tid siden, hvor Jonas han præsenterede, hvad man kunne af ting og sager inde i Illustrator. Men det, som vi gerne vil bringe ind i den her model, det er at fortælle den nogle sekvenser og nogle steps. Så jeg har lavet nogle step her, altså et, hvor den blinker nogle skruer og fjerner dem. Og næste step, det er så, hvor at vi... Ups... For ja, næste step, det er så, at den her, den så bliver afmonteret også. Så hvis vi lige prøver inden for Illustrator, der gør vi så det, at vi går ind og publicerer vores model, og publicerer herfra igen, jamen det bliver så en ny PVZ-fil, og den her PVZ-fil, den kan vi så behandle over i det her Studio, altså ThingWorx Studio, så hvis vi lige ser her henover, så for at lave videre med de her, give nogle flere egenskaber til det her publiceringsværktøj, som vi laver vores AR i. Så kører vi den op i ThingWorx Studio, og jeg har lige beskrevet hernede under, altså vi publicerer den fra Illustrator som PVZ-fil i vores studio her. Jamen, der kan vi så tilføje, eller udnytte de sekvenser, som vi allerede har lavet i Illustrator, men vi kan jo også tilføje nogle af de andre ting, som IoT, hvis man har nogle sensorer på modellen, som man vil benytte sig af, så er altså det værktøj her. Og jeg vil lige prøve at åbne mit værktøj op her. Nej, herinde. Så herinde, det er så det er sådan en lille webbaseret app, som man arbejder med, når man arbejder med den her vores modeller her. Så det her, det er den PVZ-fil, som jeg har taget over fra min Illustrator. Og den har jeg så bragt ind i min studio her. Jeg har placeret et nyt mærke her, og man kan sige, at forskellen også er med den almindelige version, man får inden fra sin kræveverden, det er jo, at der har man et mærke med fem oplevelser på. Når man bringer sig ind i den verden her, så får man jo et givet antal unikke mærker, som man kan koble på forskellige produkter, som man nu måtte have fat i. Og det vil så også sige, at så får vi jo et mærke til en oplevelse, eller man kan jo også koble flere oplevelser til et mærke herinde, men der vil man typisk separere tingene lidt ad. Når jeg så er inde i den her builder her, så vil jeg jo udnytte, da jeg har min model herovre, den kan jo så benytte sig af de sekvenser, som der nu kom fra min Illustrator-miljø. Og det her, de sekvenser, dem kan jeg så forbinde med nogle funktioner inde i den her builder, hvor jeg kan gå ind og fortælle den, at den skal afspille den her lille sekvens ved at aktivere en knap. Og der har jeg så lavet en knap herinde, og det gør man så i en, man får sådan en lille verden af, hvordan ser den her brugerflade ud, når man kommer ind i sin tablet eller sit telefon. Og der har jeg så lavet en, der hedder Play Sekvenser, så kan jeg hide mine bodies og hide den her inlet part og lave dem også okulittet, sådan så at jeg kan skjule geometrien, der ligger bagved. Så det er nogle knapper, som jeg vælger ud fra de her widgets, som ligger herinde. Og som vi også kan fornemme, jamen, så er der jo altså mange forskellige widgets, og hvis man nu havde nogle sensorer eller nogle IoT-informationer, som man gerne vil stoppe ind på sine modeller, jamen, så er det igennem de her widgets, som vi griber fat i dem, placerer dem inde på den her 2D-palette. Og det, der så sker, det er, hvis vi går tilbage til vores oplevelse her, og så hvis jeg prøver at tage preview af det, så vil vi fornemme, hvordan ser det ud, når det er, jeg står og kigger på den inde på min telefon eller min tablet. Og hvis vi lige lader den loade det her ind. Så det her, det er jo så lige en telefonoplevelsen. Hvis vi lige prøver at justere den herover, så har vi måske en tablet. Og der har jeg nogle knapper her, hvor jeg kan tænde og slukke for mine emner.
altså hvor jeg kan hide mit min bodypart, hele huset, sådan, så jeg kun har, så jeg har den her inlet part tilbage. Men jeg har også sådan en den her occluding funktion, sådan så at når den er slået til, jamen, så vil den egentlig ligesom vise geometrien. Hvis jeg har den rigtige emne bagved, så vil den ligesom også skære i den her viste model herinde. Så det er jo nogle små widgets, man kan slå til og fra herinde. Play-sekvensen, hvis vi lige får drejet den rundt her. Og så må jeg lige prøve at se, om jeg kan få fat i min rigtige oplevelse her bagefter. Således. Det var første step, og så næste step, jamen det er den her. Den skal så afmonteres og fjernes. Og nu vil jeg så lige forsøge igen at se, om jeg kan få hul igennem til min tablet, og se, om den er blevet lidt mere vedgørlig. Og lad os prøve at se, om den her vil forbindes til den nu. Det vil den faktisk ikke. Det var dog lidt kedeligt. Der er der lige noget, man kan gøre for at optimere det her. Lad mig lige... Ja, vi kan ikke gøre meget andet. Prøv lige at lade den stå og køre herude siden. Så håber jeg på, at der kommer hul til den lige om lidt. Sådan så jeg kan få vist det, jeg har på min tablet her. Hvis jeg ellers går tilbage til min slides her. Ja, det var sådan lidt demo i studiet her. Altså det her, det AR, det ved jeg ikke, hvor meget opmærksomhed det har fået fra jeres side, om der er nogen, der har sådan, om I har hørt det i krogen og sådan noget, men jeg prøvede lige at google augmented reality, og så måske skrive Apple og Google og Microsoft ind, og det ser ud til, det er noget, som de firmaer i hvert fald tror på, og så det er nok noget, vi kommer til at opleve en del af i den nærmeste fremtid jo. Der er noget her fra Apple, hvor at Tim Cook udtaler sig om, at det er den næste store ting. Og den her artikel her, det er jo så fra 20. marts, så det er jo ikke, fordi den er helt uaktuel. Nogle af de andre, der udtaler sig, det er jo Google. Er også med under det her, de har en samarbejde i øjeblikket med BMW om at kunne customisere og tilpasse nogle af deres emner her. Og der er også noget fra Computer World, fortæller lidt om nogle briller og tablets, der kan benyttes til det. Og så Mark Zuckerberg også indover. Ja, det ser ikke ud til den her. Den har lyst til at være særlig flink med mig lige nu her. Det var sådan lidt ærgerligt. Den kørte fint herinde, lige inden vi startede vores præsentation. Lige at exit den helt, og så se om den kan starte helt fra bunden af igen. Kan være det her, der skulle til. Om den kan forbinde sig til min tablet nu. Det ser lidt bedre ud. Den der. Så skete der faktisk noget her. Det var jo dejligt. Nå, først her, så kan I se min tablet, som jeg har liggende her. Jeg går lige ind og klikker på min menu, og der har jeg så min app, den view, øverst her op til venstre. Og jeg skal lige huske at sige, at det ikke er verdens hurtigste tablet, jeg har fået fat i her. Og der går vi lige ind og gør et step bagland, så vi får scannet et nyt mærke. Således her. Så det første, vi lige fanger her, jamen det er jo inden for kræve. Jamen, som I kan se hernede i teksten, jamen så har jeg kun en oplevelse forbundet med det her mærke, som jeg havde inden for min kræve, og det er den her Choose Complete, som jeg fik uploadet. Så den siger vi lige OK til. Og nu går den så i gang med at trække den her publicerede data ned på min tablet i forhold til det mærke. Jeg har jo ikke nogen fysisk model stående af den her, så derfor så kommer den bare til at springe op på mit skrivebord, når den har fået loadet mærket her. Og der skete noget lige før. Der var den.
Som I kan se her, så står den jo på mit skrivebord, og det gjorde den selvfølgelig ikke lige før. Man kan lige spole lidt. Der er noget værktøj, vi kan skrue på her. Hvis jeg lige trykker på den knap herovre, jamen det er jo så visibiliteten af den her, så hvis jeg spoler den ned, jamen så forsvinder den helt, og så kommer den frem igen. Og hvis vi går ind og trykker på den næste her, det er så noget rotation. Hvis jeg aktiverer det, så roterer vi rundt om. Som I kan lægge mærke til, så er det jo ligesom centret af mærket, den roterer rundt om. Så derfor er det også vigtigt, at man får placeret sit mærke, så det ligger relativt korrekt i forhold til sin model. Og den sidste herover, det er så en skaleringsmulighed. Og det er jo det her med, at hvis man ikke får skaleret sit mærke i forhold til den størrelse, den er placeret i forhold til, så vil den optræde som værende meget forstørret, det her oplevelse, og så skal man skalere lidt ned. Så prøv at se, om I kan skalere mærket ind i printer til den samme størrelse, som I nu har placeret det i forhold til jeres emne her. Og det her, jamen altså, det kan I forsøge selv lige om 10 minutter, når I er færdige med webinaret her, eller lige få downloadet Creo 4, og så komme i gang med det. Hvis vi lige spoler lidt tilbage her, så kan vi jo prøve at tage det andet mærke, jeg havde på min lille model. Som I kan se her, der har jeg jo den her fysiske skuemodel stående også, og så ser om jeg kan få scannet det mærke her, om den vil være med til den. Og der står så hernede, at det er min AR-webinar. Og så går den så ellers i gang med at tanke data ned i forhold til den. Og så ser om den ikke dukker op her. Det kan godt lige gå et øjeblik med at hive det her ned. Jeg oplever nok, at hastigheden går lidt hurtigere på min iPhone, end det gør på sådan her ikke high-spec tablet, som jeg har her, som er en Android-app. Så lige om lidt, så dukker den op her. Den har da fanget noget. Ja, okay. Placering og skalering, som I kan se her, er måske ikke rigtig god, og nu røg der også noget over på skærmen. Der gav min projektering sådan lidt op her. Ja, det så ikke ud til, det var, der var rigtig hul igennem til det her lille skærmdelingsværktøj. Så jeg håber, I har fået appetitten på det, og så prøver det af på jeres egen device selv, og ser mulighederne. Så prøv mulighederne af, og så hvis der er behov for at udforske det endnu mere, så må I tage kontakt til os, og så må vi se, hvad vi kan gøre i forhold til at stille de andre værktøjer til rådighed med ThinkWorks Studio og publicere derfra. Nogle spørgsmål? Jeg kan prøve at se, om der skulle være noget i både chatten og i questions, når der bliver skrevet noget ind. Hvis der ikke er nogen lige nu, der står noget her. Lad os se, den er ikke sådan verdensmester i det her. Jeg skal lige se, om jeg kan få større mit billede heroppe fra Steffen. Og ja, er der nogen form for interaktivitet? Umiddelbart så tror jeg ikke, at der er... at som jeg har set det, så er det ikke muligt endnu at bare gribe fat i emnerne og gøre noget ved dem. Jeg vil umiddelbart tro, det kommer. Og sige, at lige med de devices, vi også har i dag, hvor at vi kun har et kamera til at håndtere det, der har fokus på mærket. Altså jeg tror, når vi får devices med flere kameraer, så giver det nogle flere muligheder i forhold til, at man måske kan have nogle aktivatorer eller styrekontrolenheder, som der kan gribe fat i noget lidt, måske ligesom man kender måske fra nogle for Wii og hvad de ellers hedder, sådan nogle spil. Men ellers kan man sige, at det interaktivitet, vi har, det er jo noget, vi sætter op igennem de her widgets, og så på den måde så tilbyder nogle aktiviteter, som der er lavet på forhånd. Og man siger,
Måske det her, altså jeg synes, der kan ses mange muligheder i forhold til at bruge AR. Det kan jo både enten være præsentation af sine emner, men for i demosammenhæng, det kan jo også godt være at bruge og samle vejledninger til brugere, der får noget, som der skal benyttes af. IKEA-møbler kunne man forestille sig, eller andre ting. Det kan også være service guide for servicefolk, man har ude i marken, der skal ud og servicere maskiner. Så der er rigtig mange muligheder i fremtiden med det her. Må jeg se en gang. Der er noget mere her. Ah, de spørgsmål her, Steffen. Jeg kan se, at du har nogle flere her. Det felt her for spørgsmål. Jeg skal se, om jeg kan gøre det lidt større her. Det er meget begrænset, hvad vi kan se af spørgsmålene, der dukker op herinde. Så lige et øjeblik. Lige bær over mig en gang. Okay, så er der en, kan man flytte på ting? Ja, jeg håber, jeg har svaret på det der med tingene, Steffen, med at man kan flytte det rundt. Men som sagt, så kan man ikke lige, så har vi ikke set det endnu. Det er måske nok noget, der kommer. Ja, altså lysforhold, som Jakob han spørger efter. Jakob Jensen, lysforhold, altså det er jo selvfølgelig igen kameraets kvalitet på sin device, det har jo en stor betydning på det her, hvad det er, man ligesom får fokuseret og oplevet. Så de vil egentlig også have en betydning, men man kan jo sige, det er jo noget, som der bliver bedre og bedre fra sit devices, der kommer fra nu og frem efter. Så der er en til fra Steffen her. Er det mere eller mindre bare en CAD viewer med en baggrund? Ja. Det kan jeg ikke lige svare på rent teknisk, Steffen, om det bare er en CAD viewer med en baggrund, den sætter bagved. Der er nok noget mere i det, end bare lige en 3D-model, som man smider ud i rummet. Igen, der kommer mere og mere funktionalitet i det. Jeg kan ikke huske, om du var med på PTC YouTube. Det var du. Altså der viste de jo også med hvordan det kommer til at og muligvis se ud, hvis man har de rigtige devices med headset og flere kameraer, som kan scanne rummet. Så jeg tror, der er mere end bare lige en CAD-model i baggrunden. Kan man erstatte logoet med valgfrit? Nej, det som I får tilbudt herinde, det er det, som der er tilbudt lige nu. Jeg vil sige, hvis man går ind og ser muligheden i det her, og gerne vil gå videre med noget ThinkWorks Studio, jamen, så kan man customisere sine mærker, men i hvilken frihedsgrad der måtte være, det ved jeg ikke endnu, men det kan man jo se, hvad muligheder må være, men det er jo, der, som jeg hører, så skulle der være mange muligheder i forhold til at måske bygge sit eget logo ind i sådan nogle mærker her også, og så man kan sætte dem på rent genkendeligt. Umiddelbart kunne jeg se, at det var det, som der var spørgsmålene. Jeg ved, hvad står der her? Der kommer en fra Diego her. Hvad sker der, hvis man opdaterer PVZ-filen? Ja, man kan sige, hvis du opdaterer PVZ-filen i Illustrate, og så har du lavet din oplevelse ind i den her ThinkWorks Studio, jamen så skal man lige have republiceret sin model inden for ThinkWorks Studio, men det er ikke så, man kan starte forfra. Det er ikke det, jeg har oplevet. Altså man får opdateret dataen geometrisk, men de steps og sekvenser, som man nu har i sin Illustrate, som man viderefører igen, de bliver bibeholdt over i den her studio. Prisen spørger Thomas om. Fra Danfoss, ja, det kan jeg nok ikke rigtig svare på. Det må vi nok have fat i enten Jens Peter eller Bo, der er også Christian og Claus. Så de ved, hvad det her kommer til at stå i. Jeg har ikke nogen priser lige nu. Altså man kan sige, at prisen lige nu er jo gratis. I kan jo komme i gang med de gratis oplevelser. Så det er jo i hvert fald et langt stykke hen ad vejen, noget man kan gribe fat i og se, om det er noget, der kan bruges, og skal man så videre derfra, så må vi tage det i en dialog.
Ja, jeg tror, det var det på spørgsmålene, og jeg kan også se, at der er nogen, der begynder at logge af her. Så jeg siger tak for nu, og det her bliver så lagt på som replay, og det kan I så opleve senere. Og ja, inde på vores hjemmeside, jo, der har vi jo så vores webinar her, og der har vi jo så også et link til vores replays ud på vores YouTube-kanal, som I kan gense nogle af de tidligere webinarer. For eksempel i forhold til, hvis der er nogen, der bliver fristet af det her, så måske se det her med Illustrate, hvor Jonas lige præsenterer, hvordan man sætter steps og animationer og håndterer filerne i Illustrate, som nu er værktøjet, som man nu også vil benytte sig af i forhold til at komme ind i den her ThinkWorks Studio, når man skal have nogle bevægelser ind i den. Så, der vil jeg lige se her på faldrebet, der er måske lige et spørgsmål til sidst. Yep. Det var egentlig bare lidt ros, så tak for det, Henrik Madsen. Så tak for nu, og på gensyn.